Mere spændende kan det være. Men jeg tænker, nu hvor I er unge, så vil jeg starte med at fortælle jer noget, jeg lige har læst, som jeg synes, alle unge mennesker skal vide. Så nu kommer det. Public service announcement fra mig. Extreme groomers. Og det hedder det, hvis man klipper, barberer eller vokser sin kønsbehåring mere end en gang om måneden. De har fire gange så høj sandsynlighed for at få en seksuelt overført sygdom, som folk, der intet gør. Vidste I det? Nej, det vidste I ikke. Nogen, der sidder og tænker, skal jeg til lægen? Ja, du skal. De er lille klammer. Ja, jeg siger det, fordi jeg har lyst til at sprede budskabet. Lad det dog stå. Ja, lad det stå, som Disney. Var det ikke det, det gik ud på? Det var noget med pubis. Nej, jeg fik ikke set den færdig. Men, grunden til, at jeg siger det, er også fordi jeg selv har en feminist godkendt busk. Tak skal I have. Ja, det har jeg. Eller jeg havde. Jeg er ved at tage på håret. På tidskolen. Men det, jeg synes selv, det er underligt. Jeg vidste slet ikke, den kunne det. Så kan man tale om menstruationen så meget som et tabu, som man har lyst til. Men jeg kan ikke gå ned i mit lokale supermarked og købe produkter mod den slags. Jeg har prøvet. En rigtig underlig arbejdsdag for den flaskedreng. Det mest underlige ved mit hårtab er ikke, at jeg taler om det nu. Hold jer skæft. Det er placeringen. Ja, nu tænker jeg til at tænke på min tidskone. Det gør ikke noget. Jeg har været sammen med den samme i 6 år. Hvis jeg ikke tvinger nogen til at tænke på det, så sker det ikke. Så. Det I skal forestille jer, ikke? Det er, hvad med farven, Sofie? Det er det samme. Inklusive de grå. Aging rocks. I kender den frisyre i det område, der hedder landingsbanen, landingsstriben. Ja. Godt, der er nogen, der gerne vil lege med, andre der sidder. Skulle det ikke handle om politi? Nå, landingsbanen, landingsstriben. Yes, alle med. I skal også se den derovre. Yes, godt. Det er det, jeg har. Bare omvendt. Min tidskone har fået måne. Tidligt, skal jeg rave det af? Eller skal jeg sådan Donald Trump come over? Det var et meget ung grin der. Det er virkelig stort dilemma. Jeg overvejer at ringe til Mads Monopole. Jeg vil gerne høre, hvad Mads Christen har til sidst. Må det ikke, han har en sok, der siger noget? Anyways. Ikke fordi det hele skal handle om min tidskone. Gid det bare til valg. Men grunden til, at jeg står her, er jo fordi, at Radikale spurgte mig, om jeg ikke ville komme og vise, at politik også kan være sjov. Så. Man kan godt høre, det er en radikal idé, ikke? Den er meget sød, lidt naiv. Har ikke hold i virkeligheden. Sådan noget. Da de spurgte mig, så sagde jeg tror, I vil have større system med at overbevise folk om, at politik også kan være sjov, hvis I hyrer sådan en Jan Hellesø-agtig type, der kan fuck med folks hjerner. Så kan det også være, I kan overbevise nogen om at stemme på jer. Men de sagde, nej, vi vil have dig, Sofie. Du er billig. Og ja, det var jeg. Væsentligt billigere end Jan Hellesø. Så her står jeg og skal tale om valg. Og jeg ved ikke, hvordan I andre har det, men da der blev udskrevet valg, der tænkte jeg det samme, som jeg tænkte, da jeg hørte, at Fidel Castro var død. Har jeg ikke lavet det længe? Altså, jeg ved ikke, om I andre har det. Jeg er så træt i mit fede ansigt af politik. Og jeg ved ikke, om det er, fordi Rasmus Paludan har været ude og fejre demokratiet så meget, som han har. Ej, han er skøn. Og der blev stille på Vesterbro. Ej, jeg kan godt lide ham. Er nogen, der ved, om han er single? Ja, han er
Det er han. Men det er rent, jeg ved det ikke, fordi jeg har kun happen, og jeg kan ikke komme tæt nok på. Så jeg finder ud af. Jeg er pjattet med ham. Jeg er også den type kvinde, der ikke forelsker mig en mand, som han er, men hans potentiale. Der er meget eksmand potentiale i Paludan. Nå, det var ikke alle danske handler om. Hør det, danske medier. Det kan handle om andre. Og stemme klar! Sådan er det. Nej, jeg er ikke særlig pjattet med valgkamp. Jeg synes ikke, det får det bedste frem i det. Folk, der beskæftiger sig med politik, det er måske nogle af jer i sådan, ej, politik og valgkamp, det er så dejligt. Det er vores Roskilde. Sådan er det også for os andre. Roskilde 2000, det var der 9, der døde. Men det er for hårdt. Nej. Det er rigtigt. Valgkamp er meget værd. Jeg kan simpelthen ikke holde valgkamp ud. Det gør, man kan ikke være nogen steder. Man kan ikke være på internettet, man kan ikke være ude i virkeligheden. Alt er bare en facerhøjborg. Folk, der lover en ting. Hey, kunne du tænke dig at bevare velfærdsstaten? Måske. Kunne du tænke dig at betale mindre i skat? Måske. Kunne du tænke dig at billigere løsbad? Fuck af, Liberale Alliance. Det er ikke en politisk platform. Noget, man finder på en brændert. Jeg kan godt lide Liberale Alliance. Det kan jeg virkelig godt. Jeg synes, det var sådan en god idé på papiret. Det der med at skabe et liberalt sted for ærkeliberale mennesker. Sådan nogle gamle venstremænd, der kunne huske, hvordan det var, før Venstre blev DS bitch. Ja, det gav god mening. I virkeligheden er det eneste, som Liberale Alliance har gjort rigtigt, at smide Naser Khader ud. Og det er de tilfældes med de radikale. Og nu er han det eneste sted, hvor han store ude kunne være. De konservative. Der er godt plads. Nu hvor Pape har tabt sig så meget. Nej, jeg har meget sympati for Liberale Alliance. Jeg forstår dem. Ikke at jeg vil stemme på dem. Jeg har en sjæl. Men jeg forstår dem. Jeg forstår virkelig godt det der med, at man kan komme til at gå på kompromis med sine principper. Jeg forstår det godt. Jeg blev selv mor for 2 år siden. Tak, ja. Man kan ikke se det på dig. Okay. Men før jeg selv fik et barn, der havde jeg også super mange principper. Jeg vidste alt om børneopdragelse. Jeg vidste alt, hvordan man skulle gøre med børn. Jeg vidste det. Jeg kunne have skrevet bøger om det. Så fik jeg et barn. Jeg har ikke sovet noget, om der minder om 2 år. Og nu er mere sådan principper. Det er ikke noget, men alle grejer så meget i Balkan og Rus. Og det er ikke fordi, jeg siger, at Liberale Alliance ikke får lov til at sove. Jeg tænker bare, at det er sværere, når man har solgt sig for en ministerbil. Who knows? Skål. Oh. Ja, hygger I? En, ja, resten. Næh. Egentlig ikke. Jeg synes, noget af det, at valgkampen gør, som er problematisk, er, at det skaber forventninger hos os alle sammen. Og hvis man tænker over det, så forventninger er faktisk ikke en særlig god følelse. Forventninger er det, der fucker med alle nytårsaftener. Alle indgangsknald. Alle gaveudvekslinger nogensinde. Hvad? Mig? Jeg har aldrig været skuffet over en gave. Hold din kæft. Så påstår du aldrig været skuffet over en gave, så lyver du mere end Inger Støjberg i samråd. Eller Eva Kær i samråd. Eller Lars Lykke i samråd. Hold nu op, de lyver meget i samråd, hva? Jeg kan slet ikke forstå, at de kalder oppositionen kalder dem derind. Altså, de kan lyve alle steder, tydeligvis. Der er ikke nogen grund til at kalde dem i samråd. Det har ikke nogen konsekvenser. Jo, Eva Kær blev fyret. Ja, i 2,5 minutter. Så blev hun minister for noget andet. Fordi Esben Lunde Larsen. Ej, Esben Lunde Larsen. Han er det bedste argument mod politisk eftervederlag. Den der idé om, at politikere har svært ved at få et job, efter de har været politikere, ikke? Esben Lunde Larsen er måske Danmarks dårligste miljø- og fødevareminister. Og der har været en hel del. Hel del i den kø. Den dårligste. Og lige efter han blev fyret, jeg mener, sagde op, fik han job i en grøn tænketank. Det svarer til, at man hyrer hele de lojale familier i skat. Ikke at de gør det meget dårligere. Jeg tror virkelig, at det ville være en meget god idé, hvis man var sådan, når man meget har de stjålet 60 milliarder. Det var egentlig ikke så meget. Godt gået dem.
Nu kommer det til at lyde som om, at jeg basher helt vildt meget på højrefløjen, og så skal det ikke være, at vi skal også basse lidt på venstrefløjen. For det er nemt. Lad os være. Hvor meget grint I ud af jeres mund, da Uffe Elbæk kom ud og sagde, at han gerne vil være statsminister? Nej, hoppede du lige ud af sexkøkken og tog de tyndskørte af, for at sige det. Og jeg har ikke tænkt mig at sige mere negativt om Alternativet, fordi jeg har set meningsmålingerne, og man træder ikke på nogen, der ligger ned. Så vi hiler videre til nogle andre på venstrefløjen. Og når jeg siger venstrefløjen, så mener jeg ikke Socialdemokratiet, fordi at, jeg ved ikke, hvorfor de kalder sig det. Der er hverken noget socialt eller demokratisk over dem med foran. Men ja. Nå, men jeg forstår ikke Socialdemokratiet. Det er jo sådan en parti, der har valgt kampagne, før de valgte politik. Børnene statsminister. Hvad er det for nogle børn med det? Fordi det er ikke de fattige børn, det er ikke børn på Sjælsmark, det er ikke børn i udsatte boligområder. Er det bare dine egne børn? Og bare stå derhjemme og sige, jeg er ikke rigtig nok jeres statsminister. Jo. Yay. Jeg vil gerne gå og svare. Cool. Nej, venstrefløjen har et problem, fordi jeg identificerer mig mest med venstrefløjen. Jeg kan finde noget at være enig med alle om, men jeg tror, jeg identificerer mig mest med venstrefløjen. Og det er ikke måske så meget et aktivt valg, som jeg bare anerkender, at jeg er en alternativ pigmenteret dansker med muslimsk baggrund. Jeg ved godt, hvem der ikke kan lide mig i hvert fald. Så holder jeg med de andre. Og derfor vil jeg også gerne venstrefløjen sådan rigtig meget. Jeg vil dem gerne, men de fucker det op hele tiden. Fordi i stedet for at fokusere på, hvad de har til fælles, hvilket er meget mere end højrefløjen, hvor de bare er enige om at hade brune mennesker, så vælger man at lade sådan nogle små, dumme kampe, og gør helt vildt meget ud af små ting, man kunne være uenige om. Og så plastrer man sig selv til med alt det, man mener. Nu kan jeg se, at I alle sammen har et eller andet stående på jeres tøj. Men det er præcis det, jeg mener. Men jeg plastrer sig selv til med, jeg holder med dem her. Noget med, kender ikke typerne, der har sådan en t-shirt, hvor står, og nu er jeg på Vesterbro, så nu den her kommer til at falde til jord. Vegan as fuck. Den har I alle sammen liggende derhjemme. Det er fint. Når jeg ser sådan en t-shirt, så tænker jeg, as fuck alligevel. Jeg vidste ikke, det var noget, man kunne være i grader. Jeg troede, man var det, eller så var man det ikke. Det er da i hvert fald min erfaring. Enten er man det ikke, eller så er man pisseirriterende. Og jeg siger det af kærlighed, fordi jeg selv har været en af dem. Jeg har selv haft sådan en t-shirt, hvor der stod, this is what a feminist looks like. Ja. Så ved I det. Jeg ved ikke, hvad jeg troede, jeg kunne opnå med den t-shirt. Jamen, jeg synes, jeg skulle gå forbi to nye borgerlige typer, der lige pludselig var sådan, du Jørgen? Så er du hende den brune med spaltede spidser. Hun er feminist. Sådan kan de åbenbart også se ud. Det skete ikke. Jeg ved ikke, om det er en aldersting. Det kan også være, fordi jeg er vokset fra venstrefløjen. Måske er jeg blevet for gammel. Jeg er 35 år gammel. Jeg har simpelthen ikke min holdning længe nok til, at jeg betalte for en tryk på en t-shirt. Jeg kan tro, at jeg ved, hvad jeg mener om noget, så kan jeg møde en, der mener det demonstrerende modsatte, og så er jeg sådan, god pointe, altså det er god, jeg hører, hvad du siger, der er nuancer. Verden er i farver. Spændende. Vi snakker meget om politikerlede. Jeg har ikke politikerlede. Det har jeg overhovedet ikke. Jeg har det, fordi jeg har ikke politikerlede, fordi jeg læner mig meget op af en filosofi, jeg har hørt fra måske den største danske filosof. Vi har Sjanne Nielsen fra DF, der sagde, de sviner, de svindler, de stjæler, de voldtager. Det er mest i ungdomspartierne, men stadigvæk. Nej, ikke alle sammen, men hvis I har en dreng hos Liberale Alliance, så hold den lige. Anyways. At min pointe er, at politikerne er jo bare os. Vi er dem. Alt er love. Hey. Vi er jo bare en og samme type. De har godt nok en væsentlig bedre funktionsordning, men stadigvæk. Vi er de samme. Og når det er så sagt, så har jeg haft den der politikerlede, den har ramt mig én gang. Jeg hørte to forskellige politikere fra to forskellige partier sige den samme sætning, som fik mig. Der tænkte jeg, nu forstår jeg det. To forskellige politikere fra to forskellige partier, der sagde følgende sætning. Jeg tager aldrig fejl. What? Jeg har aldrig hørt en sætning, jeg kan forholde mig mindre til. Jeg tager fejl hele tiden. 17 gange om dagen. Jeg har ikke været til en frisør nogensinde, uden at tænke, det var en fejl. Okay. Og det er
det er ikke fordi, vi skal ned af, hvem det var. Og, altså, det er ligegyldigt. Jeg kan bare sige så meget, at den ene har købt rigtig, rigtig, rigtig mange kuglepinde. For penge, der ikke var hans. Og været med i Big Brother. Og den anden har været kæreste med Mascha Vang. Han begik ingen fejl, men det gjorde hun helt tydeligt. Nogen, der ikke er bange for at indrømme, at de tager fejl, det er de radikale. Og det er fordi, de gør det ret meget. Derfor synes jeg også, at nu er det jo en radikal fest her, vi skal også have en rigtig radikal på banen. Og ikke bare mig, der er lavet som om for penge. Men I skal i hvert fald tage rigtig godt imod formanden for de radikale dansk politiks svar på prins Henrik. Vi elsker at gøre grin med ham, vi bliver ked af det den dag, han ikke var. Tag rigtig godt imod Morten Østergaard! Der var altså ja, har du også en mikrofon? Nå, du har den der. Der har også en mikrofon. Sådan. Du har også en lunken Royal Classic der. Ej, og lunken alligevel. Ja. Tak skal du have. Men altså, det er jo med mig, som altså forskellen på dig og mig, ikke? Du er sjov, jeg er politiker, ikke? Du har hårdt tabt sjove steder, jeg har hårdt tabt almindelige steder. Sådan er forskellen jo så stor, men altså, vi er jo kommet i gang med valgkampen, ikke? Og så sidder alle vi jo og kigger på, hvem fanden har fået de gode idéer. Og så går det jo op for os, at vi kan se den sympati, der strømmer Mette Frederiksen i møde. Sådan lige en gang Roskilde syge, ikke? Og så kraftstemme tavlet, sidder alle folk og siger, ej, det er synd, hun er et ægte menneske. Og så kan jeg godt lide, så går spilmotoren jo i gang, ikke? Så tænker de, for fanden det der, det skal vi også, ikke? Så vi er ude og køre med bussen der, og det, vi har lidt travlt og så videre. Der er ikke tid til at stoppe for aftensmad, og så får jeg, så lusker man lige sådan en gang kop noodles ned til mig på bagsædet der, og tænker, den, det er sgu nok meget godt. Jeg spiser. Vi skal have noget at spise, ikke? Begynder at boble lidt mærkeligt i maven, det vil jeg gerne sige. Det viser sig, at vi havde kun det varme vand, der var i kaffemaskinen, så altså, det var kørt igennem espresso-maskinen. Og så var det bare det, vi har lavet sådan et koncept, der hedder, må jeg sove hos dig? Hvor jeg så skal sove hos almindelige mennesker, og maven begynder på en eller anden måde, ikke? Og man ser for sig den der handleplan, der hedder, hvad skal de have? Diarré derude, ikke? Inde hos spindoktorerne, og jeg kan bare mærke, at vi nærmer os det der punkt, men så galt gik det heldigvis ikke. Man kan vel sidde længe nok og håbe, at væggene til gæsteværelset er så tykke, at ingen forstår, hvordan man lyder, når man har spist lunken Nespresso cup noodles på den første dag i valgkampen. Så endnu et spændt forsøg, der slog fejl. Men altså, sådan er det. Vi er sgu ikke blege for at indrømme vores fejl i Radikale Venstre. Det er rigtigt. Jeg har også indimellem, det er jo ingen, der tror på, at lave nogle enkelte fejl. For eksempel har jeg vundet årets fejl i Økonomi- og Indrigsministeriet, fordi at jeg trykkede på alle knapperne på det nye kontor, jeg havde overtaget på det tidspunkt, og legede med hæve-sinkebordet. Det viste sig at være overfaldsalarmen. Det var meget godt, vi fik det tjekket, for det viste sig, at det telefonnummer, de havde inde på politigården herovre, det var ikke det direkte nummer til mit forkontor, så de var sikre på, at der var tale om et egentligt overfald. Slotsholmsgade blev afspærret, helikopteren sendt op. Det var Folketingets åbningsdag, og jeg opdagede det, da 8 kampklædte betjente, de bankede på døren og spurgte, hvad jeg havde gang i inde på kontoret der. Det var pissegod juleforårsunderholdning, jeg vil bare sige, at jeg ville ikke have undværet for noget. Men det er sådan et tilbageværende tema. Jeg kunne egentlig godt lide det der, du sagde, Sofie, med, at du er villig til at være radikal for penge. Altså, det betyder, at du er klar til at komme ind i politik, for der er folk også stort set klar til at sige, mene og hvad som helst, bare for at få lov til at være med. Og på den måde, så er vi jo i virkeligheden på tasken til noget kæmpestort her med den her valgkamp, med Europavalgkampen, med Folketingsvalgkampen. Og spørgsmålet er jo så, om det er os radikale, der løber med sejren. Og der er jeg blevet lidt i tvivl, og det er på grund af en debat, jeg havde med en fyr, der hedder Hassan Preisler, en kendt forfatter, teaterinstruktør, og han sagde, Morten, jeg burde jo være radikal, fordi at
Ja, min far kom fra udlandet et sted, og så jeg har lidt anden etnisk baggrund. Jeg er født og opvokset nord for København. Mine forældre er begge to akademikere, og jeg er i kulturlivet. Altså, alt peger jo på, at jeg skulle være radikal. Men jeg kan kraftedeme ikke døje mennesker, der er så affekte. Sagde, men du virker alligevel til at være en flink fyr, i tiden måske ikke særlig perfekt, når der kommer til stykket. Så hvis du nu bare én gang i de næste 6 måneder vil sige, det ved jeg ikke, på fjernsyn, så stemmer jeg på dig. Så tænkte jeg, nu tager vi det hus for hus. Den stemme der, den skal jeg have. Og jeg deltog i alt, hvad der var. Hjemme hos Clement, og vi ses hos Clement, og debatten med Clement, og Clement og køleskabet, og Morten og Clement sover i IKEA, der var ikke noget som helst, jeg ikke var klar til at sætte op i. Så var kraftedeme ikke nogen, der spurgte mig om noget, jeg ikke vidste. Så det er jo en tabt stemme, ikke? Altså, og derfor kan det stadigvæk gå hastigt ned ad bakke. Men man kommer sgu ud for mange skæg ting som politiker. Jeg har besøgt et af de gode besøg, du har et firma, der hedder Sinful. Jeg ved ikke, om jeg kan mærke, at der er nogle enkelte, der kender det. Kender I? Altså, hvor mange af kunder er I kunder? Godt. Og der er også en enkelt eller to, der ikke kender Sinful. Det er Nordens største distributør af sexlegetøj. Og jeg var der jo i sagens natur for at pleje vores mærkesag uddannelse. Jamen, det er rigtigt nok. De gik meget op i uddannelse. Men bedst som jeg var der, så blev jeg ringet op af min kontakt i Dansk Erhverv, som lige var ved at lægge de sidste hånd på folkemøde forberedelserne, og så sagde jeg, du kan ikke regne ud, hvor jeg er til den her unge kvindelige kontorchef i Dansk Erhverv. Du kan ikke regne ud, hvor jeg er. Nej, det kan jeg da ikke sige, hvor er du? Jamen, jeg er ved noget, der hedder Sinful. Jamen, det kender jeg godt. Der har jeg lige bestilt noget på hjemmesiden. Nå, for søren, nu kender vi allerede hinanden lidt bedre. Så, ja. Men det var til min chef. Alright. Ja. Jamen, vi skal bruge det over på folkemødet. Ja, jamen, det lyder da virkelig, som om vi hygger, ja. Ja, sammen med Brian Mikkelsen. Tak skal du ellers have. Det viste sig at være deres topseller, Wii Vibe, som er et vibrationsapparat, man kan styre med en app, som man ikke behøver at være sammen for at have fornøjelsen af det. Det viste sig så, at det var en quiz, de skulle bruge det til. Det var der ikke nogen, der troede på, da jeg gik igennem kupéen med min sindfuld Revive-kasse hele vejen hjem, men vi fik den da overbragt. Og sådan er det jo nok med politik, at det handler jo mest om at være ufrivilligt morsom, men altså, vi er jo... Jeg synes, vi er sjovere end vores rygte. Tag Søren Pape, han er pisse sjov. Nå, jamen, altså, det er han. Vi var inde ved quizzen. Ikke med Signe Molde, I ved, hende den sjov, men den nye, der er kommet. Ja, hun er også lidt efter mig engang, men vi har lige ting kørende. Nå, det var hendes første program, hun var lidt nervøs. Og øresneglen der skulle fortælle hende, hvornår quizzen var ved at være slut, den kunne ikke sidde fast. Og så tilbød Søren Pape, han kunne jo måske sidde med sin fejfinger og holde den ind i øret på hende under udsendelsen. Ej, sagde hun så. Det gyrer til sig også. Ej, det er nok ikke så godt, Søren. Nej, siger han så. Ja, den har sgu også været så mange steder henne. så var stemningen ligesom sat til quiz med Søren Pape. Hvordan hygger vi? Og senest har jeg også været, altså med det der med at være ufrivillig morsom, også været sammen med Tusind Dage nede ved grænsen, og de er jo altså bragt lidt i knæ af at være blevet overhalet højere om, ikke én gang, men to gange, og ikke kun af Socialdemokraterne, men også af et par andre partier. Men de har jo haft sådan en konkurrence i Dansk Folkeparti, sådan en lille juleforårsting, hvor man kunne vinde en lille præmie. Hvad kan vi få de andre til i år? Og der var jo så en, der sagde, at vi har ønsket et burkaforbud. I hørte det også tidligere med Peter Skov. Men jeg vil æde min hat på, at hvis vi nu sælger det rigtigt, så kan vi få dem til at lave en lov, der siger, at man ikke må bære falsk skæg i Danmark uden gyldig grund. Og ganske rigtigt, 12 timers debat ved en åbningsdebat, og så var der jo vupti-vupti, så gik Socialdemokratiet og Venstre ind for det. Og nu er politiet jo udstyret med en vejledning i, hvad man gør, hvis man antræffer en mand på gaden med fuld skæg. Først, vi kan se, at vi har jo en kandidat herovre med et. Først tjekker man lige, er det fuldgyldigt og
fuldstændig rigtigt skæg. Hvis ikke det er det, så skal man jo så undersøge, om det her falske skæg bæres med gyldig grund. Er man julemand på vej i magasin for arbejde eller til konventet derinde, for så er det jo bare at placere gaden. Og ellers så må man jo i burkaforbudets hellige navn tildele sin bøde for sit falske skæg. Men det kan vi da gøre meget bedre, var der en, der tænkte næste år. Jeg vil vædde på, at vi kan få dem til at sætte kronjuristerne til at skrive en lovgivning om, hvordan man giver hinanden poten i Danmark. Og ganske rigtigt, vupti-vupti, så sad der dygtige og veluddannede jurister og var i gang med at statsdefinere, hvordan vi hilser på hinanden i Danmark. Så nu står det jo klart, at vi hilser jo ikke på hinanden, vi uger ikke, vel? Vi hilser rigtigt, og når man hilser rigtigt, så er det håndflade mod håndflade, ikke noget tekstil klemt ind imellem her. Det hele er reguleret ned til sidste detalje. Og så var der så en, der skulle overgå alle de andre, sådan at I kender det i hvert selskab, der er en, der kan det lidt mere end de andre. Og han sagde så, jeg vil vædde på, at vi kan få dem til at bruge 750 millioner kroner på at spærre folk inde på en ø, hvor der indtil videre kun har været eksperimenteret med svinepest. Ej, sagde de andre så. Det lyder som et eller andet for 30'erne. Det får du dem aldrig til. Men vupti-vupti, og så stod vi der. 750 millioner til fangeøen nede på Lindholm Alcatraz-modellen, som den bare er kendt. Og så tænkte man jo, jamen det kan vel for fanden ikke gå værre. Kan vi komme længere ned af slisten? Og nu står vi her med Rasmus Paludan, der vil udrydde hele befolkningsgrupper. Og det er der jo egentlig ikke noget sjovt ved. Det eneste, der bare er mærkeligt, eller måske sjovt, det er, at folk tror, det stopper, hvis de bliver ved at løbe i den retning. Tak for ordet. Ja, så skal vi jo så skal vi til noget ganske andet, som man siger. Ja. Vi har jo vi har været ude og spørge jer, hvad I synes, vi skal have mere af eller mindre af. Nå, der ramte du et eller andet over. Det vil hun godt vide, hvor hun selv har skrevet. Det er godt. Men til de er der lige at støtte til. Vi har haft nogle sædler rundt, og man kan stadigvæk nå at være med. Hvor vi har spurgt folk, hvis nu skal være lidt mere sjovere og spændende med politik, hvad skal vi så have mere og mindre af? Og hvad skal vi så have mere og mindre af? Jamen, vi skal her i første omgang have meget mere at vide om hverdagen på borgen. Skal vi det? Altså sådan, menuen i kantinen, eller hvad vi gerne vide? Skal ikke sætte Morten i et lokal med knapper? Nej, det går helt galt. Jeg sætter ikke overfaldsalarmer. Nå, jamen det kan da godt være, at vi skal arbejde med det. Altså mere om hverdagen på Christiansborg. Ja. Jamen altså, der er jo store kriser og små kriser. Der er fx en krise hver gang, der er kødfri dag i kantinen. Ja. Så bliver man kaldt op til samtale på formandens kontor, hvis man er kantineansvarlig. Det kan jeg garantere. Det er ikke noget, hun ser med milde øjne på. Nej, nej. Generelt ser hun ikke rigtig med milde øjne på nogen eller noget som helst. Og aldrig bleg for at uddele en skideballe. Så på den måde er det jo lidt ligesom at være tilbage i folkeskolen små klasser. Hvad skal jeg minde af? Mudderkast. Ej! Nå, ja, okay. Ja, ja, ja. Ja. Jamen, det er lidt en evergreen. Altså, det er som om folk er blevet træt af mudderkast. Men der kan jeg sige til jer, at det er vi ikke. Nej. Det tror jeg ikke. Kan I så ikke bare tage noget mindre tøj på, eller gøre det lidt mere spændende for os andre at se på? Mens nu, gør det. Nu har vi fået vores egen tv-kanal med nu. Ja. Ja. Det kan da godt være. Ja. Okay, der er en, der har mange ting, personen gerne vil have mere af. Mere lighed. Mere fri has. Mere pizza i børnehaven. Utrolig konkrete. Og der skal man måske passe på, at man ikke kommer til at bytte rundt, ikke? Jo, fri has i børnehaven. Altså, lige pizza og så has i børnehaven, ikke? Ja. Det bliver noget rod, men det er valgkamp, og derfor vil jeg gerne på Radikale Venstres vegne love det hele. Pizza i børnehaven, fri has, lighed til alle. Ja. Sådan der, det skal ikke have ingen smalle steder. Kæft. Det er ikke, der skal være mudderkast. Perfekt. Ja, ikke? Jo, vi skal have meget mere hud. Vil du også lave det, Morten? Ikke i aften, det kan jeg lige sige. Det er så pissekoldt. Altså, det går simpelthen ikke, men altså, svømmehud har jeg arbejdet lidt med. Ja. Men er det noget? Nej, jeg ved det ikke. Så jeg tager gætter på, at du måske heller ikke går med på den. Vi skal have meget mindre bukser. Med mindre shorts i Folketinget, hvordan tror du?
Hvordan vil formanden have det for det? Ja, det bliver umiddelbart efter formandsskiftet, tror jeg. Og så er der også der en reprimande på vej, men altså mindre bukser. Ja. Af med bukserne. Ah. Hvorfor ikke? Jamen altså, det ved jeg ikke. Altså nu er Holger K. og Mogens Lykketoft jo stoppet, så på den måde kan det godt være, at det ikke er, men stadigvæk er lidt saft og kraft tilbage i de nye ben, der kommer ind. Lord. Ja, Bal Horter er der stadig. Ja, men altså, jeg har spillet fodbold med Holger K. Nielsen. Da vi sad i regeringen sammen, Holgers hjerne fungerer som en 16-årig fodboldspiller. Benene lige knap. Det kostede ham 14 dage med panodiler for at sove efter at spille hans fodbold. Det var der i ånden. Ja, det var der så. Vi skal have meget mere billige boliger i København. Ja. Fikser du lige den? Jamen altså, vi har sådan en sovesofa herinde. Hvad de kalder det i alternativet? Det hedder noget særligt. Over på kontoret eller over. Der havde noget. Daybed. Det er lige præcis. Tak for det. Der er en daybed inde i fremadmobilet der. Det tror jeg, at man får en billig penge, kan få en overnatning, hvis det er. Men ellers ja, billige boliger. Jeg hørte jo, Henrik Sass dukkede op af tågerne og foreslog, at priserne skulle sættes op stort set, eller i hvert fald skulle det være nemmere at låne nogle flere penge, så man kunne betale noget mere for lejlighederne. Det er nok ikke vejen til billigere boliger, men på den anden side godt at høre nyt fra Sass, fordi at der går for langt imellem, synes jeg. Det har altid høj underhåndsværdi, når han dukker frem. Det er også kun én gang i kvartalet, ikke? Ja, det er én gang i kvartalet, ja. Og kun tegnekanaler. Ja. Ja. Vi skal have meget mindre formelt sprog, som ingen forstår. Der synes jeg på en eller anden måde, at det tror jeg ikke, det ville være et radikalt selvmål. Altså, lad os nu holde fast i cirkulærerne. Jeg har jo ikke læst statskundskab i 12-15 år for ingenting. Ja, vi skal have meget mindre fascisme. Kravene spænderbredt. Ja. I det her crew. Jeg synes, og på en eller anden måde, så synes man ikke, det bliver svært at leve op til. Altså, når man følger en valgkamp, hvor fascismen nu har fået plads ved bordet, så synes man på en eller anden måde, at tiden måske er moden til lidt mindre fascisme. Også i den politiske debat. Men altså, det er jo spændende, hvad vi gør, hvad vi stiller op med det, hvis det havner Stram Folkeparti i ny kurs. Altså, hvis de kommer ind i Folketinget efter valget, så må vi se, om fascismen får sine egne små pladser nede i Folketingssalen. Ja. Det er ordentligt, sagde jeg. Ja, det ikke er det. Grine af. Nej, så lad være. Ikke grine. Man kan godt grine lidt. Nej, okay. Vi skal have meget mere diskussion om flat earth. Jorden er flad. Jamen det er vel, er det ikke lige meget af jeres klimapolitik? Jo, det og noget med teknologi. Ja, det er rigtigt. Yes. Bungee jump fra den flade jord. Ja. Præcis. Så tilbage igen. Ja. Det er jo fordelen, der er mange fordele, hvis jorden var flad, tænker jeg. Ja. Nævn tre. Altså, det er umiddelbart mulighed for at bungee jumpe ud i universet. Ja. Det er som mest oplagte. Ja. Det var den ene. Ej, det er lidt meget kritisk indtil videre. Men det må også være kortere, hvis man vil grave sig ned til kineserne. Boom! Det giver også mere mening på den måde, ja. Altså hvis polerne alligevel er... Nej, vi stopper der. Der er kun to gode grunde til, at jorden skal være flad. Ja. Personen her har været meget on-brand. Vi skal have meget mindre propaganda om den runde jord. Ja. Yeah. Boom af den runde jord-propaganda. Ej, hvor fylder det bare meget med det. Ja. Vi skal have meget mere øl. Ja. Skål! Yeah! Ja. Må jeg have lov? Ja, du må det så. What a gentleman. Ja, vi skal have meget mere... Meget mere øl, meget mindre Lars Aslan. Meget er det ham fra Narnia? Lars Aslan? Nej, jamen, det har han ikke... er det ikke ham, der egentlig deler hattesmag med Rasmus Paludan? Jo. Jo, har vi set dem samme sted nogensinde? Måske er det en og samme hat. Det kan være, det er en delehat. Det er en delehat. Ja, det er en delehat. Det er ikke til at vide. Så gør I da noget miljøbevidst. Ja.
Vi skal have meget mere kærlighed. Nej. Hvis nu den person, der har skrevet det, ret hånden op, så kunne der være, at der var en anden, der også synes, og så kunne de kysse. No pressure. Kærlighed til folket. Sådan. Ja, det står der ikke så meget om. Der står bare kærlighed. Det kan også være til hunden. Eller ikke, det må man ikke mere. Men eller har man aldrig måtte. Det har man aldrig. Nej. Vi skal have meget mindre ministerbiler. Ja. Det synes jeg også. Altså, hvad størrelse ministerbilen havde du? Nå, sådan. Jamen altså. Harley bussen. Vi leger bus samme sted, kan jeg se. Det er sådan, ja. Vi leger også. Men jamen altså, efter Socialdemokratiet har besluttet sig for, at de vil danne regering alene, så er jeg også blevet meget skeptisk over for størrelsen på ministerbilen. Helt ærligt, hvad er der vej med at cykle på arbejde? Det er der tænkt mig. Ja, det kan du også blive nødt til. Vi skal have meget mere mørbrødgryde. Nej. Hep. Altså, så går der hjem og lave det. Altså, er det en kritisk kommentar til husmandssuppen, for den var kraftemme i verdensklasse. Nej, det tror jeg ikke. En hånd til suppemanden. Ja. Suppemanden. Mm. Vi skal have meget mindre stramme knus. Nej, det er ikke det, der står. Men vi... Ja, men det er ikke det, der står. Vi skal have meget mere retstævning. Vi skal have meget mere nationalfølelse. Sådan. I kan jo ikke lide Danmark i år i det radikale. Er det ikke noget med det? Altså, nej, det er det egentlig ikke noget med. Nå, det er... Vi er jo de sande patrioter, eller hvad det hedder. Er der noget i battle på det? Ja. Vi, og så er det der med kærlighed, ikke? Altså, hvorfor skal det egentlig begrænses? Hvorfor kan man ikke elske både Danmark og Europa? Hvorfor må man ikke holde af verden flad eller rund? Hvad folk nu har mest lyst til? Ja. Det der med nationalstaten er jo et enormt spændende projekt, som nogen har kastet sig ud i og ligesom brug til at dunke hinanden i hovedet med. Vi dunker hinanden i hovedet med Europa i stedet for. Er det ikke smukt? Jo. Underligt seksuelt på en eller anden... Ja, I teabagger folk. Nu er vi altså... vi er kommet ind i... føler os om til det vilde vest, ikke? At nu rider indianerne rundt om os. Det er Socialdemokratiet, der har lejet den der og bare kører rundt for dem. Det er Henrik Sass. Vi skal have meget... Godt, han er ved. Ja, vi hægter det igen. Det er som om, de kørte ind med sygdommen i det parti. Nå, vi skal have meget mindre EU-solidaritet. Nå, jamen altså. Det står der, det altså imens. Kan jo ikke. Det var en, der har skrevet det og løbet. Eller så er det indfældet. Jamen altså, jeg synes jo egentlig, det er spændende, at der er nogen, der mener, at vi skal have meget solidaritet, men kun til grænsen. Altså sådan en national solidaritet. Hvis det er en Europa-solidaritet, så er det den forkerte solidaritet. Og det er jo egentlig en spændende måde at have begrebet solidaritet på. Altså, solidarisk med sig selv, eller hvad det var. Det er nemmest. Det er rarest. Ja. Ellers de nærmeste, som Pastor Krav sagde i sin tid. Jamen, det er sådan noget. Ja. Mindre europæisk solidaritet, ja. Ja. Vi skal det kan ikke blive meget mindre, tænker jeg egentlig, når jeg står og tænker over det. Altså, det er jo ikke fordi, at der er enormt meget europæisk solidaritet, vel? Altså, hvis nu der var noget mere europæisk solidaritet. Mere kærlighed, mere solidaritet. Okay, ja, nu kører det. Hippie-røv, godt. Vi skal have meget... Det er den frie has, vi startede om bag med bussen her tidligere på. Vi går i samme boldgade, man kan godt høre, hvad I er for nogen. Alle sammen, vi skal have meget mere mangfoldighed. Åh, det er da godt. Så kan I bare knalde med nogen med nogle andre farver. Så kommer man sådan her ud. Det er bedden, som sagt, ind i bussen, men... Okay! Nå, men det bliver sgu mærkeligt. Der må også være mere kærlighed. Kan I mærke, hvordan vi... Der er et puslespil her, der går op. Jeg er her for at hjælpe jer, ikke? Mindre racisme, når du kan klare. Ja. Godt. Du vil garantere, at alle
kan komme ind på diskoteker. Okay. Der må være grænser for... Der skal også være voksendiskoteker og sådan noget, ikke? Men altså... Alder, vi skal have noget aldersdiskrimination ved indgangen til diskotekerne, ikke? Ja, der er også grænser for, hvor gamle de skal være. Det kan også, altså... Ja, det ved jeg ikke. Nu har vi fået rigsdag i Folketinget, så er det måske alligevel lidt ufint at gå ind og lægge den slags begrænsninger på det. Ja. Ikke til julefest i Folketinget. Der kan man bare komme. Der kan man bare komme. Det som... lyder... mærkeligt. Ja. Nå. Vi skal, den her forstår jeg ikke, så man melder sig bare på banen, hvis man kan forklare det. Vi skal have meget mere meteorolog. Ups! Ja. Ja. Er du glad for Jesper Theilgaard, eller hvordan? Mere ham. Hvem er ikke det? Ikke siger du noget grimt med Jesper Theilgaard? Nej. Det kunne jeg ikke finde på. Kan du da ikke lide bamser og kylling? Vi skal have meget mindre CO2. Det er det. Nå, det er fordi, det skulle rime. Ah, okay. Men meget mindre CO2. Skal man så bare holde op med at trække vejret? Der skulle jeg spørge fra Philip Thorning, som er kandidat til Europa. Vil du kigge ind i kameraet? Kunne du så lige sige mere meteorolog og mindre CO2? Det ville være skide godt til noget videre. Mere meteorolog, mindre CO2. Sådan der. Den kører du bare med. Så det er det sikre andet mandat nu. Hvis I ikke vinder valget, så ved jeg snart ikke. Det er det. Tror du, det er sådan, folk har det, når de oplever, at politikere ikke rigtig mener det, de siger? Det var den, jeg kiggede efter. Det var den stemning. Vi skal have mere... Ej, der er en, der har været rigtig fjollet. Højt belagt med pikkelade. Det er stærkt. Hvordan vil I sørge for det, de radikale? Der kommer vi til kort igen. Det er de andre, der lover alle de sjove ting. Højt belagt bliver det ikke. En flad. Ja. Altså stand-up for tit at vide, at vi altid snakker pik og patter. Politikere. Det er en unfair rygge. Ja, det er det. Vi taler også 10 kroner. Så. Vi vil gerne have meget mindre dyre øl. Hva? Altså små mindre, dyre øl. Mindre mere. Meget mere. Meget mindre dyre øl. Ja, men altså for os veganere, så det med dyre øl, det er simpelthen bare vigtigt. Jeg forstår den ikke. Simpelthen. Forstår den ikke. Vi skal have meget mere ananas på pizza. Hep, hep. Nu er det folkeafstemning. Ananas på pizza. Yes, yes, yes. Det er en stor dag for ananas. Okay. Ja. Jamen, ikke bare ved vi bedst, vi har også dårlig smag. Ja, det har I. Det har I. Vi skal have meget mindre lumpende øl. Ja. Altså, hvis det er en anmeldelse af temperaturen på de øl, vi har serveret her senest, så kunne jeg måske godt være så vold til at falde i der. Vi skal bare lade den stå lidt ude, så bliver den mindre lunken. Ja. Vi skal have mere stram kus. Knibeøvelser, kan jeg sige. Før til den slags. Ja. Det er jo... Og også for mænd, Morten. Det må mænd også gerne. Ja. Ja. Nå, men jeg giver jer alt, hvad I ikke vidste, I ville have brug for. Det er en lille how-to-guide på vej. Jamen, stram kus er et fantastisk initiativ, som Ida Auken har taget med nogle veninder, som en modvægt til det andet der, som nogle andre ikke kunne stave til før. Ja. Og det er vist nok noget med at knibe det hele sammen og prøve at komme videre og lade som ingenting. Nå, det er sådan... Nå. Ja, det var også sådan, jeg tænkte. Ja, ikke? Det er det. Jo. Vi skal have meget mere atomkraft. Jamen altså, hvor dybt kan vi synge? Det må, var det også dig, der skrev den med, jorden er flad? Det er ikke samme skrift, men man kan jo. Ja, den hopper jeg ikke på. Nå. Okay. Så afleverer man lige en sædel med anden skrift, ikke? Ja, nå, det vil du ikke have mere af. Nej.
Nej, så tror jeg heller ikke, du er med på den næste, eller det synes jeg at huske, ved meget mindre omskæring af drengebørn. Jo, gerne mindre omskæring af drengebørn, men... Kun lige tuten. Mindre tuten. Nej, altså egentlig. Just don't. Okay, egentlig, okay. Ja. Det er omvendt en Nike-princip. Ja, just don't do it. Ja. Eller, ja, godt. Vi skal have meget mere social kontrol i Folketinget. Hvem er det, I har fået til at udfylde dem her? Der var lige et ledet øjeblik inde på ølbaren herinde bagved, for vi tog en runde. Ja. Meget mere social kontrol. Der er meget i forvejen, er der ikke det? Jo, det synes jeg. Altså, det må jeg sige, den her, det er svært ved lige at se, hvad det er, vi skal... Altså, det er jo nogle år siden, der blev lavet BT, lavet en lille narkotest på toiletterne inde på... I Folketinget og fandt spor efter diverse narkotiske stoffer. Ja. Og siden synes jeg, at den sociale kontrol egentlig har stoppet, at den slags journalister får lov til at komme ind og undersøge, hvad der foregår på toiletterne på Christiansborg. Vi skal have meget mere søde sager. Altså, må jeg anbefale en tur op og ned af strøget. Altså, der står jo 20 opstillede politiske partier, hver med deres farve vingummi, og der er jo ingen kolleger, og der er jo ingen mennesker, der bør købe slik fra nu af til grundlovsdag, fordi at, hvis man bare med en minimum af motion, så kan man, kan man erhverve sig alt det slik, man kunne tænke sig. Er der nogen, der trænger til vingummi? Vi har radikale venstre. Vingummi, popcorn, you name it. Ja, så skal vi bede om meget mindre stress. Ja, det ville da være dejligt. Ja. Hvad skal vi gøre? Mindfulness? Nej, ja, det ved jeg. Nej. Jo, det skal du ikke kimse af. Okay, nej, det kimser jeg så ikke af. Zen-buddhisme? Ja. Bare sæt os ned og... Transcendere? Ja, det er det, der skal til. Det er det. Så bliver man ikke stresset. Jeg har besøgt en førtidspensionist, som hang med hovedet nedad hver dag. Bare lige lidt. Det kan jeg anbefale, hvis nogen har set billedet, der florerer, så prøvede jeg lige til. Altså, blev hængt op i anklerne hjemme hos en sagsløs førtidspensionist i Grenå. A night to remember. Det var om morgenen, men altså okay. Alligevel. Vi skal have meget mere ostehapser i børnehaverne, medvind på cykelstierne og fri has. Der er et... gennemgående tema omkring menuen i børnehaven. Jeg tror, altså, vi har nogle pædagogmedhjælper eller pædagoger, der er røvetrætte af. Ja, de mangler pizza menuen, og ostehaps. Pizza og ostehaps. Jeg er ikke sikker på, at... altså, er der noget med madpyramiden, vi lige skal i spil her? Nej, det tror jeg, ost er der, det, man skal have mest af. Det er ret sikkert. Okay, jamen så kører det jo. Jeg ved det ikke. Nå. Ja. Madvind på cykelstierne. Ja, ja. Men altså, jeg er fra Aarhus, og der er vi før haft kæmpe succes med valgløfter om madvind på cykelstierne. Jacob Haugaard blev valgt. Arbejde er sundt, så giv det til de syge. Og i øvrigt nåede han et offentligt toilet foran ridehuset. Og det er vel et af de få politiske valgløfter i de sidste 50 år, der faktisk er blevet holdt. Ja. Kom offentlige toiletter foran musikhuset i Aarhus. Så det er jo en mand, man kan regne med. Madvind på cykelstierne. Yes, sir. Godt. Stem på Jacob Haugaard. vi skal have meget mindre skat. Slow clap til mindre skat. Jamen altså. Alle folk vil have. Det er sådan en valgkamp der. Vi skal have mere af det, der koster, og mindre af det, der skal betales. Det er jo derfor, vi er så røvkedelige i Radikale Venstre. Så siger vi jo til sidst, at det hænger jo ikke sammen. Ja, det er mere, betale mindre. Ja. Ja. Så er folk faldet i søvn, ikke? Jo. Nå, du må finde en god en. Skal jeg meget mere makrelsalat? Kun i børnehaven, eller er vi... Det står der ikke noget om, så det er åbenbart alle steder. På pizzaen? På... Nej. Ja. Med makrelsalat ananas, jeg ved det ikke. Det... Personen her fortsætter i fisketema. Godt lige makrelsalat. Meget mindre tun. Det er en ny form for diskrimination. Ja. Den ene fisk er værd den anden, åbenbart. Nej, der vil jeg have mangfoldighed i min madkasse. Tilbage til mangfoldigheden. Vi skal have meget mere... Da, 80'er musik. Yes, sir. Og der har vi jo den navnkundige DJ Encore lignet op til at falde ind senere. Der skal nok blive et 80'er nummer eller to. Det tør jeg næsten garantere. Og Purke Marley, han er her også. Ja.
Vi skal have meget mindre egenbetaling. Ja, er noget bestemt, eller, eller i almindelighed? Der, samme person vil gerne have mere øl og pandekager. Måske det er det, ja. Personen er træt af at betale selv. Jamen, det er popcorn, der er på vej. Nå, Sofie, lad os finde den bedste. Den allerbedste og den allersidste. Ej, men det er jo... Vi... Ja, det er jo meget det samme. Og meget noget med et kus. Der er nogle af dem, der ikke er, altså, kombinationen af meget latrinære sædler og sædler, der handler om menuer i børnehaver, efterlader os i et svært dilemma, synes jeg. Nu er det dig, der er humoreksperten, synes du på en eller anden måde? Ja, der kører et tema. For filmen. Vi skal have meget mere velfærd til flest mulige danskere. Ja, det var ikke det sjoveste, men altså, det er stød. Ja, men der synes jeg igen, vi må sige, altså, det er velkamp, så ophører vi naturlovene. Velfærd til alle, alle sider, til alle tider. Til dig, du får velfærd, Du kigger under stolen, det der er velfærd til alle! Som Danmarks Radio siger, det er velfærd, det er noget, vi giver til hinanden. Helt præcis. Så skal vi have meget mindre dyr coke. Vi er på Vesterbro. Det er et prisbevidst... folk. Fri has, mindre dyr coke, og det hele. Ja. Jeg synes, at coke er for billigt, har jeg hørt. Altså, Nå, men jeg tænker bare, altså, tobak, narko, det hele, op med priserne. Ja. Og det er måske ikke det rigtige sted at sige, jeg ved det ikke, men altså, det er bare, helt ærligt, altså, op med priserne, det er fandme for billigt. Ja. Ikke? Ja. Vi har en ny parti på vej. Ja, lige præcis. Okay, så stiller jeg op på det modsatte. Ja. Gratis coke, gratis øl, gratis smøger. Alt andet koster rigtig meget. Gratis makrel og ostehaps. Lige præcis. Jeg tror, det er sådan her, man lavede alternativ. Det er ikke langt. Nå, den sidste. Vi skal have en debat, hvor alle politikere er fulde. Ser I ikke debatter på Folketinget? Hvad med en debat, hvor det ikke virker som alle politikerne er fulde? Ja, det vil hellere. Nå, jamen, jeg vil tage forslaget med til kollegerne. God idé. Ikke? Altså, lige inden den sidste partilederrunde, så nu, jeg har vundet tidligere på dagen nogle Dansk Folkeparti shotglas. Så måske lige sende den rundt, ikke? Ja. Så ser vi, om det ikke bliver anderledes festligt. Men inden vi blæser helt væk her, så skal vi vel sige tusind tak. Ja, tak. For det med. Ja. Så er vi nemlig om lidt klar til endnu et spændende indslag, men nu... Ja, lige nu, der kan I simpelthen stadigvæk nå, hvis I kan holde varmen, og hvis I har lidt problemer med det, så kan I nå at få suppe til en tier lige herovre i teltet. Hvis I savner lidt godt at drikke, så...